Velkommen til Clear-Round. Startport vil være lige her, det vil være Kejler på søndag. Området er her. Herinde. Inde ved cykelskuret. Lige over til huset der. Området herinde. Vi følger huset herover. Ind til døren. Så går vi lige over. Og alt der går her. Her. Man kan gå udenom det her, hvis man vil, fordi man kan også have herude. Her. Så vil der være en kejler her. Så følger vi under halvtaget her. Området herinde. Og så kommer vi tilbage hertil. Forhåbentlig er der ikke nogen biler og cykler på søndag. Og så tilbage her. Man kan holde 2 minutters pause eller 3 minutters pause inde på fliserne.